Vi er 3 personer, som bor her i Ryslinge i et etplans parcelhus på 189 kvadratmeter. Og da vi købte huset for 4 år siden, var der installeret oliefyr og vandvarmer. Og vi valgte så for 2 år siden at omkonvertere til varmepumpe og en elektrisk gennemstrømsvandvarmer. Det gjorde vi af hensyn til miljøet, men ikke mindst af hensyn til økonomien, hvor vi fra tidligere havde en varmeudgift på 10.000-12.000 kroner inklusiv det varme brugsvand, og vi nu reduceret det til ca. 5.000 kroner inklusiv de varme brugsvand. Den varmepumpe, vi har valgt at få installeret, er en monoblok varmepumpe, hvor alt sætter ude i varmepumpen. Det eneste, vi har, er et lille betjeningspanel indenfor. Den er på 5 kW, og den er fint dimensioneret til det hus, som jeg bor i, som er færdigbygget i 2007. Der har ikke været nogen støjgener. Vi kan svagt høre den, når den arbejder om vinteren indenfor, hvis vi står lige på den anden side af væggen, hvor den er installeret. Nabosgener har der ikke været nogen af. Vi har ikke hørt fra naboerne om, at de har været generet af varmepumpen. Selve installationen var en ganske simpel installation, som skete over 1 dag for 1 mand. Nedtagelse af oliefyr og vandvarmer og installering af varmepumpen, som krævede 2 huller i murværket for at slutte det til det eksisterende rørsystem. Jeg regnede på at få en cirka tilbagebetalingstid på 5-6 år, når jeg har trukket de tilskud, jeg kunne få på daværende tidspunkt fra. Selve varmepumpen, den har det man kalder en kopfaktor på 5,08 ved plus 7 grader, udendørs temperatur plus 7 grader og en fremløs temperatur på 35 grader. Der er ingen nævneværdig vedligeholdelse af varmepumpen. Vi har en brændeovn i huset ved siden af varmepumpen, men siden at vi har fået installeret varmepumpen for 2 år siden, har brændeovnen overhovedet ikke været tændt. Det har ikke været nødvendigt på noget tidspunkt, heller ikke den seneste vinter, vi havde, vinteren 2017-2018, som var meget kold, har der været problemer for varmepumpen.